19 danskere har meldt sig til 71 grader nord. På den 22 døgn hårde ekspedition op gennem Norge vil deltagerne blive sendt hjem en efter en. Kun en af dem vil ende med at stå som vinder på Europas nordligste punkt, Nordkap, på 71 grader nord. Kandidaterne er Patrick på 22 år, som kommer fra Aarhus. Han læser jura og er lige blevet single. Christian fra Amager er 25 år og arbejder i flyvevåbnet. Christian er single. Susan Reimer er 25 år. Hun bor i København, men kommer oprindeligt fra Kolding. Hun arbejder som daglig leder på en restaurant og er single. Mia på 21 år bor i København sammen med sin kæreste gennem 4 år. Mia begynder på medicinstudiet efter sommerferien. Claus er 28 år. Han bor på Frederiksberg med sin kæreste. Til dagligt arbejder Claus som projektleder i IT-branchen. Anna er 28 år. Hun arbejder i øjeblikket med en magisterkonferens i litteraturvidenskab. Anne er single. Christina er 22 år. Hun arbejder som besøgsven for Røde Kors. Christina har en kæreste gennem 2 år. Jens er 25 år og single. Han arbejder for øjeblikket som tjener, men har også været stripper og bartender. Hanna er 24 år. Hun bor i Nørresundby nær Aalborg. Hun læser erhvervsjura, og så er hun single. Martin er 25 år. Han kommer fra Aalborg, men er lige flyttet til København. Han arbejder som fitnessinstruktør og bartender, og er i øjeblikket single. Susan Merrill er 28 år og snart færdiguddannet som fysioterapeut. Susan har ingen kæreste, og hun bor i Odense. Anton på 25 kommer fra Lyngby. Han arbejder i et supermarked, indtil han skal til at læse. Anton ved ikke helt, om han er single. Marianne er 29 år. Hun bor i København sammen med sin kæreste. Hun arbejder i et internetfirma som projektleder. Nikolaj er 28 år og single. Han bor i København, hvor han til dagligt arbejder i en biograf. Louise er 24 år og uddannet danser og koreograf. Hun har boet i England i flere år, men er flyttet tilbage til København, hvor hun har en kæreste. Anja på 26 blev kåret som Miss Fitness i 1999. Hun bor i Herning, hvor hun også arbejder som fitnessinstruktør. Anja er single. Jesper er 28 år og bor i Valby. Han arbejder som personalekonsulent og også med i foreningen Børns Voksne Venner, hvor han er støtteperson for en dreng på 10. Jesper er single. Janni er 33 år og ugift. Hun er uddannet merkonom og arbejder som direktionsassistent. Janni bor i København. Jette er 29 og bor i Aalborg, hvor hun arbejder som matematiklærer på et gymnasium. Jette har hverken mand eller børn. Samtlige 19 deltagere skal nu igennem den første test på Middelgrundsfortet i Øresund, inden de kan komme videre på ekspeditionen mod 71 grader nord. Se med om lidt. Helt vildt så mange grænser, jeg selv har fået brudt her de sidste 2 dage. Det er helt... Det har været det vildeste for mig. Det her det giver jeg til mit et og alt lige nu. – 71 grader nord starter på Middelgrundsfortet midt i Øresund. 19 almindelige danskere med en jernhård vilje kæmper om at blive en af de 13, der skal på en uforglemmelig rejse fra Norges sydspids til 71 grader nord. På den 2.500 km lange tur mod Nordkap vil deltagerne bryde grænser, de ikke troede, de kunne. Hver anden dag skal en deltager stemmes hjem. Den deltager, der når 71 grader nord, vinder en luksussafari for 2 personer til Kenya fra Livingstone Safari og Kenya Airways til en værdi af 100.000 kroner. Men først skal deltagerne testes på middelgrunden. Vi tester deltagerne for vandskræk, udholdenhed, evnen til at samarbejde, højdeskræk
og en læge kontrollerer, om de kan klare strabadserne. Velkommen her til Middelgrunden. Mit navn det er Nikolaj Molkelet, og jeg skal være jeres guide på turen. I står nu her 19, i morgen vil I kun være 13. Det er jer, der bestemmer, hvem der skal med på turen. Så udover at holde hovedet over vandet, så skal I vurdere hinanden grundigt og beslutte jer for de 12, I allerhelst vil have med på turen. Jeg vil dog anbefale, at I kigger på styrke, evnen til at samarbejde, og noget så simpelt som, hvem har I tillid til. Allerede i aften skal I afgive jeres stemmer, og der vil de første 3 forlade øen. Den første udfordring foregår herude i havnebassinet, så klæd hurtigt om til badetøj, og så stil klar her igen. Skal vi bare hvis jeg stiller her, så holder jeg den op først. Hvor fanden er min overdel? Er det ikke vandfast sådan noget? Til håber eller det er? I skal nu igennem en svømmeforhindringsbane. I springer i over på hjørnet. I må selv bestemme, om I springer i på benene eller springer i på hovedet. Så svømmer I ud til bøjen, op igennem båden imellem de 2 hvide linjer, svømmer hen til snoren, der er markeret med hvid, dykker ned, op i gummibåden. Derinde der er der en mand, som I skal give et OK-tegn. Når han giver jer tegnet tilbage, må I dykke ud af gummibåden og over til fanen, hvor jeg står og tager den endelige tid på jer. Og det handler selvfølgelig om at være hurtigst. Den store udfordring på svømmeforhindringsbanen er at komme op i gummibåden. Det kræver mere teknik end egentlig fysisk styrke. Når deltagerne dykker op under den anden gummibåd, vil det vise sig, om de har tendens til klaustrofobi. Claus, er du klar? Okay, tiden starter nu! Go, Claus! Skal vi ikke klappe ham over den? Jo, Det var flot. Det var hårdt at være den første, var Claus? Jeg synes, jeg har haft en hård start. Jeg havde store problemer med at komme ind i, eller komme op igennem båden ude i vandet derude, så mit gå-på-mod er blevet sat på en hård prøve, vil jeg sige. Kom nu! Helt ind over kanten, Anton. Godt, det var 3:06. Sådan, Hanne! Kom så, Hanne! Hvad så, du kan godt? Så muner. Jeg tror faktisk, at jeg har fået et ordentligt minus her fra starten af, fordi at jeg ikke kom op i den båd, jeg gjorde det altså rigtig ringe. Det var 4 minutter og 50, Hanne. Ja, det var ikke så. Det var 1:04. Det er ny rekord. Det er stærkt, det her! Kæmpe!
var flot stil. Hvordan tror du, det gik, Susan? Det var faktisk den bedste tid af pigerne på 1.26. Godt, så er vi færdige med svømmeforhindringsbanen. Og på en noget suveræn førsteplads er Jens med 1.04. Nu skal I op og klæde om, og så bagefter så skal I være klar til frokost. Konkurrencernes resultat har ingen betydning for, hvem der kommer til Norge. Deltagerne skal bruge det til at vurdere hinandens styrke og samarbejdsevner. Ja, det vi kan gøre, vi kan vel også sådan, så vi siger, vi alle sammen, vi er alle 20, vi får noget kød med noget brød i, og vi alle 20 får noget fisk med noget brød, så laver vi sådan nogle landgangsbrød, ikke? Mm. Så hvis I går i gang med at grille kødet, og går i gang med at forberede landgangsbrødene med kød i, så arbejder det på fisken. Der er nogen, synes jeg, i gruppen, der måske skiller sig lidt ud og prøver, altså holder sig lidt for sig selv og sådan nogle ting. Og det kan måske være et tegn på, at de ikke føler sig hjemme i gruppen. Og hvis jeg skal nævne en, så er det måske Nikolaj. Jeg tror sgu ikke, det går så godt. Jeg synes, jeg har svært ved at falde ind i grupperne. Eller gruppen. Jeg synes, det hele er meget overfladisk. Ved du hvad? Jeg er en gøllemand, du. Det, jeg kan se som måske noget, der vil ske, det vil være, at dem, der snakker mest, er måske dem, man husker bedst, og ikke vælger at sende hjem. Hvorimod dem, der er mere stille og ikke mænger sig så meget, ikke råber så højt, det er måske dem, der er, vi skal sige farvel til hurtigt. Om vi kan redde de stykker der, sådan noget som det her, for eksempel. Ja. Det kan I jo bare ligge herovre i. Så lad det andet bare ligge. I skal nu gennem en øvelse, der kræver, at I deler jer op i 4 grupper. Så hvem er de 4, der skal være ledere for gruppen? Hvis I træder over til mig, det bliver Christian og Louise på den her side, og så har vi Jens og Martin på den anden side. Øvelsen, I skal igennem nu, kræver gode samarbejdsevner og teknisk snilde. Så Christian, du starter med at vælge, og så vælger I på en af gangen på skift. Så vælger jeg Jan. Jeg vælger Jesper. Susanne. Ja, Anja. Det var lige lidt tid faktisk. Claus. Christina. Nikolaj. Marianne. Mia. Hvad er det? Og vi skal vel have Hanne. Det er mange mennesker, man lige skal lære at kende på en gang. Og det er jeg nok ikke lige så god til. Der er nok sådan lidt mere tilbageholdende. Der er jo mange, der snakker meget. Så det skal jeg skal lige have min tid til at lære dem at kende. Det kan jeg ikke på 2 minutter bare lige. I skal bygge en tømmerflåde, som I skal få over på den anden side ved hjælp af et reb. En mand springer i vandet og svømmer over med rebet og binder det fast. Resten af gruppen bygger tømmerflåden og trækker tømmerflåden over på den anden side. Det hold, der først står op på kanten med deres tømmerflåde, har vundet. Tønderne og rafterne har I her. Toget, I skal bruge til at trække flåden over med, finder I her på middelgrunden. Godt, god fornøjelse. Opgaven er startet. Når deltagerne bygger en tømmerflåde, er det først og fremmest en test på, om de kan finde ud af at samarbejde. Den person, de vælger til at finde rebet på øen, skal desuden være god til at læse et kort. Hvem føler, de har styr på teknisk at lave en tømmerflåde? Altså, jeg vil ikke sige, at jeg har styr på, men jeg kan godt, altså, hvis det endelig skal være. Jeg går op ad stien. Jeg tror godt, der var en sti derhen Ja, okay. og løbe op ad. Så starter vi. Hvad med at løbe rundt på øen? Men Er du okay med det? Altså, Vi er her, ikke? Der. Vi har den der, vi er her. Det er oppe i svinget, oppe i spist. skal jeg løbe med dig, eller vil du løbe? Der er en løb. Sådan der, så går den rundt om her. Vi skal lige stoppe en gang, så vi skal have kortet sådan her, så vi kan se ordentligt, ikke? Her er vi her. Bum. Vi skal derovre. Kan man ikke gå den her vej? Skal være i vandet, skal være nederst. Nederst, okay, så pinden skal sådan set op og ligge ovenpå. Jamen, vi vender den op. Ja, lige præcis. Jamen, jeg troede, jeg havde styr på det, men det tror jeg ikke rigtig, jeg har alligevel. Hvis det er det.
Men grunden til, at det flyder, det er jo fordi, det har Jeg tror altså, det er smart. Men prøv at høre, hvis vi lægger rammen ned under, så rører rammen jo til boots, ikke? Og så sidder vi på 4 tønder og spiller Fandango. Ja. Jeg skal også sige... Det er lige meget, så vender vi jo bare om for fanden. Altså, når vi er nødt til at... Vi kan ikke køre... Hvis vi sætter tønderne her, så snor lortet fast. Jeg tror, vi skal længere opad. Nu har vi altså vendt omvendt igen. Hør nu her, drenge. Er det lige meget, at den ligger ovenpå, og det ligger nedenunder derovre? De 3, som skulle forlade øen, så ville det være en som Jette også. Fordi jeg synes, hun måske ikke er helt nem at samarbejde med. Claus, jeg kan ikke lige forbinde den her start. Så som du havde. Hvad er du i gang med, Jesper? Jamen, vi har stået og knoklet ind under den der. Vi kan sgu da bare lige tage tønden af, så kan vi da køre mål under træet. Nu skal den også være her. Prøv at se her. Yes. Hvor har du sådan her? Hvor har vi helt midt for? Så vi skal finde en firkant. Det er den, der er der. Yes. Og den ligger lige sådan en firkant. Vi skal derover. Jo, vi er lidt bekymrede om vores ræbfinder. Hun er ikke kommet tilbage nu, så... Ja, har du den om en anden, så får vi... Og vi kan se, hvor bred den skal være. Den skal cirka være... Hvis jeg ikke skulle stemme noget nu i dag, så bliver det temmelig sikkert Jens. Han snakker meget, han er meget dominerende. Nej, for de skal jo ind og mødes tønderne. Sådan. Det er ikke noget, vi har prøvet før. Du skal bare i vandet over med det. Vi prøver at lave den her tømmerflåde, men vi har fået lidt for smalt. Overvurderet situationen lidt her. Eller undervurderet, vi vil have Undervurderet. Skal vi tage konsekvenser og lave den om? Vi prøver i hvert fald at rykke. Jamen, jeg tror muligvis, at der er en af de andre grupper, der har taget vores. De var lidt hurtigere op. Tager du den her? Ja. Christian, løb! Det er skide godt, det der. Efter det spiller nu. Sådan. Har du færdig nu? Go girl. Umiddelbart så skulle det jo ikke være så frygtelig langt herfra. Ja, er det nok, tror vi? Kan vi hive lidt ind? Problemet er, at hende vi sendte efter det, hun har ikke fundet det, og den prøver vi sgu lige en gang til. Hold fast i den! Se med om lidt, hvor samarbejdet står sin endelige prøve. For mange høvding, de stod og parlamenterede, og vi snakkede overhovedet ikke. Der er godt nok nogle badedyr her i den her gruppe, ikke? Det var ikke lige koordineret ordentligt med min mellemleder. Jeg synes, de er lidt for smarte. Christian har endelig fundet tåret til tømmerflåden oppe på øen, og nu er han travlt. De andre grupper er nemlig allerede ved at sætte deres flåder i vandet. Klar? Ja, du skal ned. Du skal ned på den. Okay, vi kan godt. Jeg holder ikke et skid, den her. Jo, den gør. Ja, jeg skal lige heroppe forbi vægten her. Yes. Tak for badet, Mike. Pas på med at skubbe til tønderne. Nu har vi et rev i vandet. Det var det vigtigste. Jeg kan se, at vi bliver i hvert fald... Ja, vi bliver 3'er. Sådan. Skal bare lige nå nu? For mange høvding, de stod og parlamenterede, og vi snakkede overhovedet ikke. Vi stod og gav hinanden snorte. God skulderklap. Med det samme og gav hinanden komplimenter, og de stod og havde hver deres version af, hvordan det lagde vi altså meget mærke til, for vi arbejdede jo bare, jeg ved ikke, hvad de har lavet. Nå, men jeg lagde mærke til, fordi vi havde noget tid i overskud på et tidspunkt. Nå jo, det var bare
også lige en pause, inden vi hoppede i. Jeg fik lige en små. Kom her. Jeg kommer ikke ned til jer. Kom herover. Sæt dig derovre, sæt dig derovre. De skal op og sidde på den. De skal op og sidde på den. Godt, så bliver I alle færdige, selvom nogle af rafterne ser mere eller mindre ramponeret ud. Louises hold blev nummer 1. Godt, nu tager I jeres flåder og bærer dem over på den her side, så klæder I om til løbetøj, og så stiller I jer klar op på toppen af øen. Ja, der er godt nok nogle badedyr her i den her gruppe. Jeg synes, de er lidt for smarte. Og hvis jeg skal nævne navne, det er jo et spil det her, så altså Jens og Christian og Martin. Det var ikke lige koordineret ordentligt med min mellemleder. Anne har influenza, og nu er kræfterne sluppet op, så hun kan ikke gennemføre næste opgave, som er et udholdenhedsløb. Jeg kan jo ikke. Altså, jeg er været syg de sidste mange dage. Nu skal I ud og løbe et udholdenhedsløb rundt på øen. Hvor længe I skal løbe, det får I ikke at vide. I skal løbe samlet som gruppe hele tiden. Og når I føler, at I ikke længere kan løbe, så må I bare sætte jer ned. Når I har sat jer ned, så vil Søren Carsten, som er vores læge, komme rundt og tilse jer og se, hvordan I klarer strabadserne. Er I klar? Godt, så løber vi. Kom efter mig. Løberuten ligger i den nordlige ende af øen. Deltagerne skal løbe op ad en stejl bakke, hen over øen, ned ad bakken, og på langsiden løber de i tungt sand. Temperaturen er 28 grader i solen. Hvad for luft? Svimmel? Svimmel, ja. Ja, okay. Det er godt, du stoppede så. Det er det jo. Ja. Så jeg går lidt triplets med benene, så lige, når vi lige har løbet den der, så bliver det så helt stille. Lige til venstre. Jeg kan ikke følge med i det tempo. Sæt mig i et andet tempo, jeg skal nok løbe. Jeg giver mig jo ikke, der er stadig kvinder med. Så er det godt. Jeg troede, du var ham tøsedreng. Det er rigtigt, ja. Du er frygtelig varm. Du skal lige op over trappen, så kan du sætte sammen med de andre. Okay. Jo. Det går sgu fint nok. Fik bare det sidestik. Hold ud! Den står med en cigaret i munden og klapper op. Jeg kan godt mærke, at jeg har været løb. Jeg har været ude at løbe lidt, men jeg synes stadig, det er hyggeligt. Vand. Folk, der løber rundt om Damhussøen hver evig eneste dag, Og de 3 ser så gange. glade ud, De og finder ja, alligevel ikke det de er der... helt vildt. De finder ikke de der 2 sportstasker med penge alligevel, mand. Så skal han jorde os. Jeg er helt færdig. Der er nu kun 4 deltagere tilbage, som har løbet i 45 minutter. Jens, Janni, Christian og Martin nægter alle sammen at give op. Jens, jeg synes også, det lugter lidt af, at han vil skabe... Altså, jeg tror ikke, han er typen, der vil skabe konflikt, fordi det virker han for åben til. Jeg tror, at han godt kunne finde på at gå i bagkrogene og gå og luske lidt. Det kan godt være nogen, der allerede tænker noget taktisk, og så rykker en ud nu. Så slipper de for at stemme mig hjem senere og have bøvl med mig, når det rigtig går løs med konkurrencer.
Det giver mig ikke. Jeg holder ikke op. Jeg bliver ved. Vi holder her. De sidste 4 deltagere vil ikke give op, så Nikolaj bliver nødt til at stoppe løbet. Jeg er lidt overrasket over holdets form. Altså, jeg troede alle sammen, at det var sådan nogle totalt super seje, virkelig udholdende mennesker. Jeg troede virkelig ikke, at jeg ville blive nummer 3 i sin løbetur. Janni mener, jeg skal hjem, fordi at hun... Jeg synes ikke, hun er ægte. Jeg synes, hun gemmer sig bag et eller andet, som om hun venter på, at vi er i Norge, så viser hun, hvem hun er i Norge, og indtager en dominerende rolle der. I skal ned og sætte jeres tipi op, og når I møder mig igen, så mødes vi til udvælgelsen. Og der skal I beslutte jer for, hvilke 12 I helst vil have med på turen til Nordkap. I må gå ned og få t-shirtsene på, sæt tipien op, og så må I gøre jer nogle tanker om, hvem er det, I allerhelst vil have med. Er der nogen, der vil være leder for det her, eller hvad? Jeg har det ikke så godt med Anton. Han er slet ikke min type. Så jeg vil få for meget, eller jeg har faktisk allerede fået for meget af ham. Så. Og så har det heller ikke så godt med Jens. Nu har vi gået og snakket sådan med alder og sådan noget, og der er ikke fysisk eller noget som helst, men der er nogle, hvad jeg vil kalde drengerøve imellem, som bruger meget tid på at profilere sig selv og spille med musklerne. Så er der 12 andre personer, der skal løbe nede. Jamen, der var ikke noget hul. Det vil sige op i dem her, eller hvad? Ja, og der er en tegning af, hvordan det skal monteres. Ja, det vi skulle hejse til. Altså, hvorfor skulle hun ligesom være i charge? Altså? Hvorfor er der ikke nogen af os andre, som også skulle være med til det? Altså? Det... Vi skulle hjemme sætte min pisse i kog, men... Okay, så er der en ævn med en gang. Vi er nu nået til udvælgelsen, hvor I skal gå fra at være 19 til at være 16. I skal nu finde ud af, hvilke 12 I allerhelst vil være med på turen, som I synes er mest egnet til at indgå i jeres gruppe. I får udvalgt sådan et skema, hvor I krydser de 12 personer af, I vil have med. Har I nogle spørgsmål til udvælgelsen? Godt, jeg deler de her ud. Deltagerne skal altså stemme på de 12, de helst vil være sammen med. Samtidig skal de tænke over, hvem de synes allerbedst om, for det skal de fortælle videre til Nikolaj, når de afleverer deres stemmeseddel. Nu har jeg pakket tasken, så hvis jeg ryger hjem, så ryger jeg hjem. Så. Hvis man stemmer ud fra fysikken og de ting, som vi har været igennem i dag, jamen så har jeg røven i vandskorben, det er der ingen tvivl om. Jeg synes, at de fysiske sæt har jeg ligget sådan i en bedre halvdel. Jeg synes også, at jeg passer godt ind i gruppen, så jeg synes, at jeg er berettiget til at skal fortsætte til Norge. Så vil jeg godt have, at I kommer op en af gangen og afleverer jeres stemmer til mig. Og så fortæller I, hvem I helst vil have med på turen, og hvorfor. Og I kan godt nøjes med at vidste det. Christian. Fordi jeg føler, at det er nok en af dem, jeg kunne komme til at stå på plads på. Okay, tak skal du have. Jo. Og en rigtig god person, det er Martin. Jeg synes, at han udstråler noget styrke og noget personlighed, som jeg godt kan lide, og måske også kan se mig selv som... Ja, jeg tror, vi kunne få et godt samarbejde. Altid. Tak skal du have. Hej. Jeg siger Anton, fordi jeg synes, han er utrolig spændende.
dybt menneske. Meget dybt menneske. Jeg tror, at der kommer hele tiden mere godt frem, hver gang man snakker med ham. Tak. Jeg vil allerhelst have Jesper med. Vi arbejder godt sammen, og han har en god humor, som jeg tror, man har brug for, når man er træt. Og han fik mig med en halv omgang mere, da vi løb rundt, da jeg havde syre i benene. Så jeg tror, han er en god opbakning. Okay, tak skal du have, Louise. Jeg vil være Louise, fordi det klikker bare. Hun er en dejlig person at være sammen. Godt. Nu vil jeg gå ud og tælle stemmerne op, og så vil jeg vende tilbage om et øjeblik. Efter pausen bliver det afgjort, hvilke 3, der skal forlade gruppen, og de andre møder nye og større udfordringer. Det er helt vildt så mange grænser, jeg selv har fået brudt her de sidste 2 dage. Det er helt vildt. Det er nu blevet tid til at afgøre, hvilke 3, der som de første skal forlade gruppen, og altså ikke kommer med på ekspeditionen mod 71 grader nord. Godt. Jeg har nu været ude og tælle stemmerne op. Jeg kan se på den måde, som stemmerne placerer sig, at I har fundet meget sympati for hinanden. Jeg synes, I har gjort en rigtig flot indsats, men der er jo desværre 3, der skal forlade gruppen. Og de 3 er Hanne, Anton og Christina. Så jeg synes, vi skal tage afsked med hinanden nu, og så vil vi forlade øen. Kom godt hjem, det gør jeg. Det var skide, men det var jo så længe, Jeg skal lige sige farvel til min makker herovre. Præcis, Hanne. Ha' det godt. I lige måde. Nu er I 16. I morgen, der ved vi, hvem de 13 deltagere, der skal deltage i 71 grader nord er. Kan I have en rigtig god aften, så ses vi i morgen tidligt. Ja, right. Så er det. Så kom med det. Klokken er ved at være 6. Om lidt går jeg ned og vækker deltagerne og fortæller dem, at de skal stille i badetøj. Kranen, I ser her bagved, den svinger vi ud, og så skal deltagerne kravle op og springe de cirka 7 meter ned. De har 5 minutter fra jeg vækker dem, til de står hernede. Godmorgen. Nu har I 5 minutter til at stille i badetøj nede ved havnebassinet. Og det bliver nede ved stedet, hvor vi lavede tømmerflåde. Så se på uret. Og så ses vi dernede om 4 minutter og 50 sekunder. Man begynder at skille lidt fra, hvem der er stærke både fysisk, men også mentalt. Og også hvem der passer godt ind i gruppen. Jeg har faktisk sovet rigtig dårligt. Jeg har ikke sovet. Jeg har slet ikke sovet. Det har jeg ikke. Meget af det har været sådan noget, der har været revsund, tror jeg. Altså... Jamen, jeg synes bare, at folk de har moslet, og jeg har i hvert fald ikke sovet stort set. Jeg har sovet af helvede til. Jeg tror faktisk overhovedet ikke, jeg har sovet. Og i så fald så har det været en halv time eller sådan et eller andet. 2 sekunder sådan. Lige at være væk. Mit førstegangsindtryk er jo, at det er en hurra-oplevelse, det her. Så alle folk, de kører på en bølge, og vi har slet ikke set deres rigtige jeg. Der er allerede en person, som irriterer mig.
Så siger jeg godmorgen igen. Jeg gav jer 5 minutter, det tog 16. Før I alle sammen stod klar. Det er vigtigt, at I lærer at passe tiden. Når vi kommer til Norge, så vil det koste jer dyrt, når I stiller for sent. Og det finder I ud af, når vi når derop. Det er med jer, der kommer derop. Men nu skal vi starte med en lille, frisk morgendukkert. Præcis. Højt humør. Hvor I skal op og springe på kranen, som er cirka 7 meter høj. Jeg kan godt. Den vildeste højdeskræk, mand. Jeg synes ikke, det hjalp på min hjertebanken at komme herop. Du må springe, Nikolaj. Min nåser! Fuck, jeg kommer ikke ned herfra. Samia! Hun er for sej, hvis hun gør det. Hun er eddermame bange. Kom så, Mia. Du skal ikke tænke for meget. Hvis du stiller dig der og kigger på mig, så giver jeg lige instruktionen. Det er meget, bare blive stående her. Det er meget simpelt det her. Eneste du skal gøre, det er at sørge for at tage et godt, solidt skridt ud i højre retning af havnebassinet. Og så når du kommer derud af, hvis du husker det, så tager du armene ned langs på siden. Det er det eneste, du skal gøre. Og der er ikke ret langt ned. Og tro mig, når jeg nu siger til dig, at det eneste, der sker, det er, at du kan blive lidt rød på armen, hvis du glemmer at tage armene ned langs på siden. Der er ikke længere ned. Hvor langt er du ned? 7 meter, ikke? Det er ingenting. Nej, det kan jeg simpelthen. Det kan jeg ikke. Prøv nu i hvert fald at gå ud for enden. Ikke holde det. Jeg skal nok holde det. Jeg tør ikke. Kom så, Mia. Et skridt ud. Tæl til 3 ind i dig selv, og så springer du. Eller så må du beslutte dig for at vende om. Tæl til 3, og så springer du. Træk vejret. Kig ud i horisonten. Du kan godt gøre det, Mia. Træk vejret. Kig ud i horisonten. Nej, ikke andet. Han er fandme for dum, hvis han venter så længe. Ej, mand. Nå, han er skidegod, den mand, I har deroppe. Jeg tror lidt, jeg bliver stemt hjem, så jeg skal være helt ærlig.
De er ikke så gode til at løbe. Jeg synes ikke, det er gået helt så godt i forhindringerne, som det kunne have gjort. Og så var jeg sådan rundt regnet 38 år om at komme ned fra den kran der. Men men jeg ved sgu ikke. Jeg håber, jeg kommer med. Men jeg har en lille sommerfugl med nu. Det var kun 7 meter ved dem. Det var kun en lille forsmag på nogle af de højder, I kommer til at møde i Norge. Det bliver meget højere. Nu går I op til tipien, og så klæder I om, og så stiller I klar til næste opgave. Jeg har besluttet mig for, at de 3, jeg stemmer hjem i dag, det skal være 3, som jeg tror måske vil være de svageste led på holdet. Og jeg regner med, at det bliver Patrick, og det bliver Mia og Louise. Den sidste øvelse inden den endelige udvælgelse kræver igen 4 ledere. Så jeg skal bruge 4 personer, som skal være ledere for grupperne. Må jeg se en finger i vejret? Anne, Nikolaj, Patrick og Anja. Hvis I stiller jer herover. Deltagerne skal i 4 hold ud på en forhindringsbane, hvor de først skal passere en tovbane over vand. Dernæst skal de kravle op og ned gennem de gamle kanongrave, og til sidst skal de klatre op på en helikopterplatform midt på øen. Det er den sidste opgave inden den endelige udvælgelse, og altså sidste chance for deltagerne til at vise, hvad de duer til. I skal nu ud på en forhindringsbane, men den bliver ikke helt let, fordi I skal have det her dæk med. Det er en pæn lille håndtaske, og så er der en lidt tungere en her. Den skal også med hele vejen rundt. I har 2 reb, som I kan bruge til at få både dækket og træstammen med over de forskellige forhindringer. Ruten, I skal løbe, den har jeg her på et kort. Der er 1 til hvert hold. Det hold, som laver den hurtigste tid, det er dem, der vinder. Og det er Annes hold, der starter. Go! Tiden er i gang. Vi ses op ved mål. God tur! Det er flot gået. Det er perfekt, det her. Ja. Det er godt, det der. Hvad var det? Hold 2 her, Nikolaj, skift. Hold 2, er I klar? Ja, vi er så. Ja. Godt, tiden starter nu. Se med om lidt, hvor den endelige udvælgelse afgør, hvem der bliver de 13 deltagere, der skal med på ekspeditionen mod 71 grader nord. Det har været det vildeste for mig. Det her det giver jeg til mit et og alt lige nu. Deltagerne er i gang med den sidste udfordring, et forhindringsløb inden den endelige udvælgelse, hvor det skal vise sig, hvem de 13 er, der skal med på ekspeditionen. Jensen var jo både træstammen, og han var den, vi brugte som stige. Men så holdt vi ham også op ved at sige, det er godt, Jens, der er rigtig meget mand i dig. Har du tål igen, Anne? Har du træstammen, Jens? Det er rigtig flot. Har vi den her? Ja, jeg er klar. Godt, vi ryger. Det er godt. Nogle gode idéer. Vi bruger det her til at klatre i. Kan I ikke klatre op? Vi kan tage den her, bruge den her til at klatre i. Så hænger den sådan. Jo, lad os starte med den. Kom op på mig igen. Ind til. Skide godt. Og så videre derved. Kort. Hold 3 her, Nikolaj, skift. Hold 3, det er Nikolaj her. Godt, I må starte. Tiden er gået i gang. Godt, Nikolaj, her. Sender det. Hvor er det godt, det der. Og så bare ind over. Så er vi løbet. Mål.
Hold 1 har nu nået sidste forhindring, inden de er i mål. Sådan. Okay, er vi klar? Ja, vi er klar. Vi er afsted. Så er vi løbet. Nu! Det er det sidste. Så. Skide flot. Godt at gøre. Det var utroligt flot. Jeres tid den var 13 minutter og 13 sekunder. Sådan. Jeg vil nok sige, at jeg er ret imponeret. Er du det? Ja, jeg er god leder. Vi har ikke gjort det. Vi kunne ikke. Simpelthen ikke gjort det. Vi har lige the man. Jeg er meget spændt på at se, om den her tid den bliver slået. Det gør den ikke. Prøv en gang mere. Kan vi gøre noget herfra? Er du okay, Claus? Ja, kom. Yes! Videre, Jørgen. Kom vi videre. Gør med. Hallo! Snart færdig. Okay, vi skal finde ud af. Jeg tror, vi skal lige ud. Det ser umiddelbart sådan ud. Ja. Kom nu. Ja, skide godt. Kæmpe. Skide godt, Nikolaj. Ja. Sådan. Godt, De andres tid den var 13-13. Og jeg er så 11-4. Kanon! Sådan! Ja, bare kravle op. En af jer, bare begynde at kravle op. Smuk stil, Christian. Først på hud. Tager du knoglen her? Ja. Hvor er det flot. Godt arbejde. Hvor er det flot kæmpet. Hvor er det flot kæmpet. Det gav egentlig meget sig selv, fordi Claus han havde lige nogle gode idéer til, hvordan man gjorde det her bil. Så det var meget ham, der satte i gang. Ja. Sådan. Sådan der. Ja, det vil jeg have. Du skal vi have kølen nu. Så skal vi have den. 1, 2, 3, kør! Ja, det er godt. Du vil lige bare være op. Knuden holder. Det er helt vildt så mange grænser, jeg selv har fået brugt her de sidste 2 dage. Det er helt vildt. Det er fedt. Jeg har fået helt op i det øverste maske for fanden. Hold 4 er inde i en god tid, så de har chancer for at slå hold 2. Men Louise har store problemer. Kom så, Louise. Kom så. Ja, sådan der. Så er det nu. Skiftevis. Arme og ben. Kanon, Louise. Det er flot, det der. Det var så afslutningen på forhindringsbanen. Andenpladsen, det blev Patricks hold. Hold 4. Og tiden, den var 12:20. Og så må jeg nok sige, at alligevel på en suveræn førsteplads kom hold 2 med 11:04. De sidste 2 dage, der har jeg været igennem en række krævende udfordringer, hvor I har haft mulighed for at se hinanden an. Men nu er det blevet tid til at lave den endelige afstemning for at finde de 13, der skal afsted på 71 grader nord. I er 16 nu. Om lidt der er I kun 13. På stemmesedlerne der står der de 16 navne, I er. I skal kun sætte 12 krydser ud for dem, I helst vil have med på turen. Der er 13, der skal afsted, men I stemmer selvfølgelig ikke på jer selv. Er der nogle spørgsmål til mig, inden jeg deler stemmesedlerne ud? Godt, Louise. Hvis du sender dem rundt, når jeg har fået et hver, så sætter I jer i en rundkreds, så I kan se hinanden. Jeg kan bare ikke sammen med blondiner. Susan, Blondie, det blev dig. En af det er Nikolaj. Fordi jeg tror, at
han er en af dem, der vil... Jeg synes, har drengene måske den, der fungerer dårligst af drengene i den gruppe, som vi nu er, altså i helheden. Det er Marianne, fordi jeg synes, hun... Altså, det er jo noget med fysisk styrke. Jeg synes, hun er lidt svag. Og så synes jeg også, hun er sådan... Hun er en sød pige egentlig, men indimellem er hun sådan lidt reserveret, tror jeg. Hun sidder altid med sine solbriller, og det tror jeg... Det virker på mig sådan lidt tilbagetrukken. Godt, jeg vil gå ud og tælle stemmerne op, så om lidt så ved vi, hvem de 13 er. Jeg har det godt med tanken om en måned i Norge, fordi at det er udfordringer, og det er at overskride grænser. Og det tænder mig helt vildt og motiverer mig meget. Jeg skal blive, sådan er det. Og så kan de sende mig hjem som den første deltager for nogen, så okay. Men selvfølgelig vil jeg gerne vinde hovedpræmien. Det vil være det vildeste for mig. Det her det giver jeg det mit et og alt lige nu. Det er helt sikkert. Hvis I sagde, at jeg skulle sige mit job op for det, så gjorde jeg sgu også det. Jeg har nu talt stemmerne op og fundet frem til de 13, der skal udgøre dette års 71 grader nord. Jeg vil nu nævne de 13, og hver gang jeg nævner et navn i vilkårlig rækkefølge, så sætter jeg herover til højre for mig. Den første, det er Susan R. Den næste, det er Jesper. Anja. Patrick. Så er det dig, Janni. Martin. Susan M. Christian. Mia. Jette. Nikolaj. Louise. Den sidste deltager på 71 grader nord i år, det er Jens. Så vil jeg godt bede de 13 deltagere om at sige farvel til de sidste 3 og sige tak for en god kamp. Tak for en god gang. Rigtig god tur, ikke? Ej, men det var også fortjent. Nej, men jeg har det faktisk ret fint med det. Ja, det har jeg. Det klarer vi nok. Helt klart. Det skal godt nok have noget. Ja, det skal vi sgu. Det er lidt vildt. Hold da. Nå, hvordan har I det så? Ja, det er godt. Godt. Lettet. Dejligt. Lettet? Hvorfor? Havde du ikke regnet med, at du blev udvalgt? Det kan man jo ikke vide sig sikker på, vel? På ingen måde. Man har haft en eller anden knude i maven, det er helt sikkert. Hvad med dig, Jens? Du har virkelig kløet på her de sidste 2 dage. Er det dig, der står alene på toppen af Nordkap? Ja, det vil jeg gerne.
Og du tror, du har det, der skal til? Det har vi vel alle sammen. Ellers sad vi jo ikke her. Hvad med dig, Janni? Hvem vinder? Som Jens så fint sagde det en af os. Hvad med dine egne chancer? Mine egne chancer? Det ved jeg ikke. Jeg håber da, jeg kommer langt, men lige frem at vinde, det synes jeg er lidt tidligt at spå. Næste gang vi ses, det bliver på Norges sydligste punkt, Lindesnes. Jeg glæder mig til at se jer. Kan I have en god tur derop? Tak. Tak. Vi ses. Ja. Næste gang i 71 grader nord skal deltagerne klædes rigtigt på. De skyndende mere på det. Det er mere, mand. Hvad sker der, mand? Ej, hvor ser det dejligt varmt ud, det her. Så er det togafest. Holdet får store vanskeligheder, da de skal finde vej i styrtende regnvejr. Ved du, hvor vi er på kortet, Martin? Jeg er lige så både indvendt, som jeg er udvendt allerede. Ubehageligt. Hvor tror vi cirka, vi er henne? Jeg tror, vi er cirka her. Og vi skal derop. Vi kan ikke helt læse kortet, tror jeg. Og vanskelighederne bliver ikke mindre, når de for alvor skal til at samarbejde. Er I klar? Nej, ikke. Derfor var I ikke lykke. Okay. Er I klar? Nej, der er en, der er lykke. Prøv lige en gang til. Prøv lige en gang til, Christian. Er du klar? Lige et øjeblik. En gang til. Nu! Der er ikke ret mange, der lytter efter, hvad der bliver sagt. Ikke at det, jeg siger, er rigtigt, men hvis man siger, nu laver vi to det her, så står der lynhurtigt 2 andre på samme plads. Så vi har meget at lære. Det har vi. Og det bliver kun hårdere og hårdere, jo længere nordpå de kommer. Det er pisse hårdt med rygsækken. Det trækker mig tilbage hele tiden, så jeg er ved at stejle. Det er monsterhårdt. Hvis jeg skulle afgive en stemme lige nu her, så tror jeg måske, at det vil blive... Tænk. Jeg tror, det bliver Mia så. Det skal være Janni. Jeg synes ikke, vi har så meget at snakke om. Janni er bare den, der rangerer nederst på min liste. Så sådan er det.